Forårets komme bebuder skiftedag i kongehuset. Regentparret flytter ud af vinterresidens på Amalienborg og op til Fredensborg i Nordsjælland. Tak for velkomsten. Det er dejligt at være her igen. Den 16. april er også en speciel dag. Her samles hele den kongelige familie omkring dronningen, som lader sig hylde på balkongen til sin 62 års fødselsdag. En morgen i begyndelsen af april. I sin tjenestebolig lige ved siden af Amalienborg, gør oldfrueassistent Lisbeth Faber Eriksen sig klar til at gå på arbejde. Jeg skal op med dronningens morgenmad, og så skal jeg i salongerne, de private salonger, og gøre dem ren. Og så skal jeg pusle lidt sølv, regner jeg med. Jeg bor vel en 5-10 meter fra mit arbejde, altså jeg skal gå meget kort, så er jeg faktisk på mit arbejdsområde. Nede i køkkenet er chefkok Tahashi Kondo i gang med at tilberede royal morgenmad. Det er morgenmad. Det er til dronning. Nu skal jeg op til dronningen med morgenpakke, og så skal jeg i gang med de daglige pligter. Mens dronningen får serveret morgenmad, sørger Jæger Jakob for, at regentens gravhund, Silly Men, får lidt morgenluft. På Fredensborg Slot er man ved at gøre sig klar til, at dronningen flytter ind. Slotsforvalter Niels Christian Eigtved er parat til at gennemføre en gammel tradition. Når dronningen kommer, så bliver hun budt velkommen til Fredensborg Slot af slotsforvalteren, og så får hun overdraget det gyldne eksemplar af den nøgle, som lukker hoveddøren op. Og den lukker kun op indefra. Til daglig sidder der en sølvnøgle i, og nu sidder der altså en guldnøgle i dronningens varetægt, hvis hun vil bruge den. Og den er så hos dronningen, så længe dronningen bor her, og så får jeg den tilbage, når dronningen tager væk herfra. Jeg tjekker, at den er i tweedet. Jeg kan jo ikke overrække et tomt tweed til dronningen. Sådan. Garderne er også flyttet med op til Fredensborg. Når dronningen kører ind på slotspladsen, spiller livgarden op. Tilbage på Amalienborg Slot har Lisbeth travlt med rengøringen. Dronningens fødselsdag er lige om hjørnet, så riddersalen i residenspalæet får en ekstra omgang. Det er meget forskelligt fra dag til dag, hvor meget støv vi tør af. Det er også efter, man deler det lidt op på rum, der bliver brugt. Fordi man kan selvfølgelig ikke nå alle salonger lige grundigt hver evig eneste dag. Så det kan man sådan selv regulere. At arbejde for dronningen og prinsen, det er et spændende job. Man skal selvfølgelig forstå, at man skal have en vis respekt for regentparret som sådan. Og så skal man jo forstå at holde en vis afstand også. Dronningen er let forsinket på vej til Fredensborg Slot. For at livgarden og de ansatte ved, hvornår de skal holde sig klar, ringer majestætens chauffør lige inden bilen nærmer sig slottet. 8 minutter har vi fået. Det tager det fra motorvejen, når det kører derfra. Ja, 8 minutter. Ja, livgarden er parat til at spille. Turisterne er klar med kamera. Og slotsforvalteren venter med nøglen. Og så sker der noget. Det har det.
Hver gang vi flytter, så er vi kede af at skulle flytte væk. Og hver gang vi kommer tilbage til de andre steder, synes vi, at det er dog det dejligste sted, der er at være. Men jeg holder kolossalt meget af Fredensborg. Det er også et sted, hvor vi har lejlighed til at bo temmelig meget. Det ligger jo ikke længere fra København, at man sagtens kan køre ind og ud dagligt. Prins Henrik er allerede ankommet og står parat i døren for at modtage sin hustru. Jeg er kommet her første gang i 47, da min far blev konge, og mine forældre flyttede ud i september 47. Og siden af det her, den tid har jeg tilbragt adskillige måneder hvert eneste år herude, og kørte ind og ud til byen. Også dengang jeg gik i skole, kørte vi i skole den gang. På Amalienborg Slot er Lisbeth Faber Eriksen blevet færdig med den grovere rengøring. I dag der har jeg lidt ekstra tid, så jeg har været op i stuerne og finde nogle fugle, nogle sølvfugle, som trænger til at pudses. Lisbeths karriere i kongehuset startede, da hun kom hjem efter 7 år i Grækenland. Hun ledte efter et job på en ambassade i Danmark, men begyndte at tænke større. Når jeg nu var nødt til at flytte til København for at komme på en ambassade, så kunne jeg så godt gå hele vejen, og så kunne jeg søge i kongehuset. Det skrev jeg så en uopfordret ansøgning, og så gik der 3 dage eller sådan noget, så blev jeg ringet op og blev kaldt til en samtale. Og så gik der 3-4 dage, så ringede de mig op og spurgte, om jeg var interesseret stadigvæk. Og så fik jeg så jobbet. Jeg begyndte i oktober 95, startede lige inden prins Joachims bryllup. Så fik min ilddåb der. Og så er der kaffepause i kælderen. Er nogen, der vil have kaffe? Ja, tak. Ja, tak. En af de royale gravhunde kommer med til bords. Slut. Jeg synes, at det er hyggeligt at arbejde så mange. Det er jo det, der også gør det sjovt at være her, ikke? At man er sådan en gruppe mennesker. Altså, det er ikke et ensomt job. Altså, man er altid sammen. Der er altid nogen, hvis man er ked af det, hvis man er væk i en hel uge eller 14 dage, man ikke har nogen at snakke med. Så har man altid kollegerne. Det er slut, for du får... Jeg ved godt, der ligger noget der. Du får ikke mere. Slut. Vi er meget sammen, kan man sige. Vi fejrer jo jul sammen, og vi fejrer påske sammen, og nytår sammen, og... Så det er sådan et eller andet sted, ens egen familie, uanset om man bryder sig om den eller ej. Den første aften på Fredensborg Slot bliver regentparret budt velkommen af byens borgere med et fakkeltog, som slutter på Slotspladsen. Regentparret bliver modtaget af borgmester John Hemming. Deres Majestæt, Deres Kongelige Højhed. Det er en fornøjelse igen at byde velkommen i faklernes skær. Denne forårets glade begivenhed her i Fredensborg, som vi jo så gerne fejrer med fakkeltog. Det er en meget, meget ung tradition. Det er også en morsom og festlig måde at... og understreger, at nu er vi virkelig på Fredensborg. Og det, vi glæder os over, at folk vil komme på den måde, fordi så fornemmer vi, at man er glad for i Fredensborg, for at vi bor her og holder til heroppe. Og lad os så udbringe et nifoldigt leve for hendes majestæt, dronning Margrethe,
og hans kongelige højhed, prins Frederik. Prins Henrik. De længe leve. Hurra! Tak, herre borgmester, for de gode og venlige velkomstord. De kan tro, at prinsen og jeg hvert eneste år glæder os til at flytte ind på Fredensborg. I år endda med strålende sol, forår i haven, forår i alle hængene, det gør det dobbelt dejligt. Det er nu året rigtig begynder at få fat. Tak for velkomsten. Det er dejligt at være her igen. Formiddagen den 16. april. På Amalienborg gør kongehusets ansatte sig klar til den første af formiddagens mange traditioner. I dag er det altså hendes majestæt dronningens fødselsdag, 62 år, og det gennemføres, markeres, ligesom det plejer. I løbet af formiddagen sker der det, at de, der skal have tildelt en orden eller medalje, de får den udleveret af hendes majestæt, som så siger tillykke med den, og de andre også. Og derefter kommer hoffets herre og damer til at give en lykønskning til dronningen. Morsomt, at de har været så længe. Jeg synes stadigvæk, at det er så mange år, men 30 er jo en slags tid, det kunne jeg sige. Det er jo almindeligt, at folk flytter mere rundt i tilværelsen, end de gjorde før i tiden. Men det er jo også, der er jo alligevel også mange ansatte, både i stater og kommuner, og i firmaer, som får medalje for 40 år eller 50 år. Altså, at vi gør i kongehuset, gør det for lidt mindre. Det er jo også, fordi det er et folk, der er knyttet personligt til os, og derfor får de vores personlige anerkendelse på den måde. Jeg synes også, det synes jeg til gengæld de 10 år, jeg som om det har været altid også på en eller anden måde. Livkusk Jens Peter Christiansen har været ansat ved hoffet siden 1962, så dronningen kan overrække ham fortjenstmedaljen for 40 års tjeneste. Han har jo startet som ganske ung og været først biløber og så steget i graderne til at blive kusk, og nu er han livkusk, som er en meget fin stilling. I gamle dage var det en meget vigtig mand, både for hensyn til sikkerheden og for at kunne komme frem. Hesten var i orden og trænet og uddannet og vognen i stand. Hvis man kan lide at være et sted, så gør man, hvad man kan for at blive her. Man håber jo, at man behandler dem ordentligt, og at de kan lide at være på arbejdspladsen. Og det kan man jo se, at der er adskillige, der faktisk har kunnet. Lige ved siden af Amalienborg Slot ligger det gule palæ, som huser hoffets administration. I porten har svejser Gert Hansen taget hul på en travl dag. Min hovedopgave er at være vagt. At være det første ansigt udadtil for det gule palæ. Og så åbne al post til alle palæer. Jeg skal tjekke, om der er ting i, som ikke burde være der. Og det var en stor bog om Utzon. Jeg åbner den også lige for at tjekke, og den er fra Jan Utzon. Så det går jeg stærkt ud fra, jo er en fødselsdagsgave til majestæten. Så det går over på Christian 9. palæ først muligt. Porten, det gule palæ, det er Gert Hansen. Dronningen får en del sære forsendelser. En gang åbnede Gert Hansen en pakke med noget, han troede var te. Jeg sendte det videre til hofdamen, som lå politiet undersøgte, og så var det hash. Men da jeg ikke bruger hash, så kunne jeg altså ikke genkende det.
På Amalienborg forbereder hoffets øverste ledelse en særlig overraskelse på fødselsdagen. Hallo. Ja, goddag. Er økonomichefen herovre på vej herovre? Nå, men det... Jamen, det er godt. Tusind tak for det. Tak, Brønne. Økonomichefen bliver dekoreret af dronningen, men han ved ikke, hvad han skal, så han er tilkaldt under en anden årsag. Så det bliver en overraskelse for ham. Kruse? Nej. Nu er det bare med at gå ordentligt. Det går næsten hver gang. Ikke altid. Næsten. Nej, næsten hver gang. Men nu var der lidt kluder med tiderne i dag. Det var det, der var problemet. For ellers skulle vi godt have fået den til at virke. Det er da rart, man kan overraske dem. Den måde, hvor embedsmændene får deres udmærkelser, den falder lidt på en anden måde end andre dele af de ansatte ved hoffet. Og der kan jeg godt lide, når det kommer lidt bag på dem. Det synes jeg er hyggeligt at kunne overraske folk. Søren Kruse kommer ud fra mødet med dronningen. Jeg synes, det var helt forvirrende, hvad der skete. Ja, tak. Økonomichefen kan nu også kalde sig ridder af første grad. Jeg synes, der har været så mange kontraorder i dag, så jeg blev sådan helt rundt på gulvet af, hvad det i øvrigt gik ud på. Men majestæten altså ønsker mig tillykke. Jeg troede, jeg skulle ønske majestæten tillykke. Hofdame Annette de Sjæl er også blevet indkaldt af dronningen. Nu skal du ind og få skæld ud. Ja, det er klart. Har vi ikke den regel, at vi siger, på dagen må man gerne komme med? Jo, hele dagen. Jo. Så vi forventer, på dagen bærer du den hele dagen. Ja. Også om aftenen. Og det bliver kontrolleret. Ja. Ja. Problemet er, at jeg skal være sammen med Kurt i aften. Vi skal have Søren til middag i aften, ikke? Så jeg skal nok være efter ham. Og så har hofdamen også været inde hos majestæten. Dronningen var venlig at give mig ridderkorset. Jamen, tak. Ja. Flot. Tillykke. Tillykke. Mange tak. Ja. Tak for det. Tak for det. Ja, men den klæder det der selv. Den klæder virkelig den dragt der. Mm. Det passer til. Tak til jer. Jeg tror, det er vist noget. Nede i porten er schweizer Gert Hansen ved at lægge gratulationslisterne frem. Det er så listerne til majestætens fødselsdag, hvor alle, der har lyst, kan komme ind og skrive en lille lykønskning. Det behøver ikke bare være navn. Børnene må tegne flag, eller de kan skrive en lille historie. Sådan. Det er rigtigt, det her, der er lister på. Ja, det er. Ja, tak. Værsgo. Prins Joachim, prinsesse Alexandra og lille prins Nikolaj er ankommet. Og så er den kongelige familie ved at være fuldtallig. Hvor meget vi fylder i dag? I riddersalen er dronningens nærmeste medarbejdere, hoffets herrer og damer, ved at samles for at ønske dronningen tillykke. I skal lige prøve, om I kan prøve at danne en linje, som går sådan nogenlunde her, hvor flere står. Ceremonimester Christian Øjsen Olsen sørger for, at alle står pænt. Hvem har pusset sko her? Står I for tæt? Det synes jeg, I gør. Prøv også at drykke lidt. Og så er det ellers bare at vente på, at de kongelige er klar. Nede på slotspladsen vokser menneskemængden stødt og roligt. Tusinder har trodset regnbyerne og taget opstilling for at hylde majestæten. I riddersalen går dørene endelig op. Hofmarschallen overbringer personalets lykønskninger til majestæten. I 62 år har den 16. april været en festdag i Danmark. Og i 30 år har Danmark, så mange som kunne få plads, samlet sig på Amalienborg Slotsplads for at hylde deres majestæt og den kongelige familie
og for at markere år for år, at deres majestæt har forstået at vokse og gro og blive i den danske bevidsthed mere og mere en person, en personlighed og et symbol, som kan samle hele det danske folk og skabe respekt og kærlighed. Tillykke, deres majestæt. Mange tak. Hvad rørt over de fødselsdagsord til mig og til min familie, og jeg vil gerne til alle der samlet her i dag sige tak for det forløbende år. Vi er glade for at møde deres hjælp, deres gode samarbejde, deres gode medarbejderskab ikke mindst, og den støtte, vi føler, vi har fra Hofmarskallen og hele vejen igennem til alle, også dem, der slet ikke er til stede her i dag. Mange tak. Det er en fast tradition, de gratulerer med fødselsdagen, og jeg får lejlighed til at hilse på dem alle og snakke et par ord med hver især. Og det synes jeg er meget, det er meget hyggeligt og festligt også. For det er jo en stor stab af mennesker, som omgiver os og som hjælper os med vores daglige gøremål, både de formelle og de mindre formelle, og til de store lejligheder, og det, som sagt, det helt daglige. Og det er rart en gang imellem, det sker jo også ved nytår, men det er rart et par gange om året, sådan at kunne sige dem, her er vi, og tak for den indsats, de gør. Det er jeg glad for. Nede hos Schweizer Gert i porten er der ved at være rigtig mange børn på vej ind for at skrive og tegne til dronningen. Kom indenfor. Goddag, goddag. Goddag, goddag. Hej. Kom over. Amalie, skal jeg tage det der? Nogen har også breve med til majestæten. Kan du bare se? Så er der plads til, at I kan skrive. Det er en meget, meget gammel skik med disse lister, der bliver lagt frem. Men det er nok noget nyere, at børn og børnehavebørn også skriver på. Det tror jeg ikke, de gjorde i gamle dage. Men at det var sådan en lidt mere formel ting dengang, tror jeg. Det blev opfattet lidt mere formelt, hvad det jo ikke nødvendigvis var. Det var meget, meget rørende. Oppe i riddersalen bliver fødselaren fejret med champagne og små stykker kransekage, som specielt den enkelte af gæsterne er rigtig glad for. Du er for alt i munden. Skal du få en til? Så skal vi bede om en. Prins Joachim fortæller ceremonimesteren om sin søns sprogkundskaber. Hvis han hører dansk, så svarer han dansk. Hvis han hører noget, der ikke er dansk, når det tales til ham, så svarer han dansk. Genparets gravhunde stiler efter festens mindste gæst, som er den eneste, der spiser kransekage i hundehøjde. Omkring kl. 12 sker der det, at Livgarden i dag kommer lidt anderledes, end den plejer. For det første er den i rød uniform, som sker på særlige festdage. Og de kommer på slotspladsen 5 minutter tidligere, end de plejer. Sådan at vagtskiftet kan være forbi, og dronningen kommer ud på balkonen kl. 12. Livgardens parade på slotspladsen er også personalets signal til at lade den kongelige familie alene i riddersalen. Fra balkonvinduet viser onkel Frederik lille Nikolaj de farvestrålende soldater. Han er så glad for den lille næve, som det er slet ikke til at stå for. Og han er så god med ham også. Og lilleprinsen har det tydeligt sjovere nu, da han er alene med familien. Thank you.
Det vil være tid til at gå på balkonen. Men det viser sig at være en større operation at give lille prins Nikolaj sin frakke på. Hvorfor skulle han nu pludselig have frakken på, når han stod indendørs? Ikke? Det er jo ikke helt almindeligt. For normalt så skal man have frakken på, så er det fordi, man skal gå. Hey, rejs dig. Til sidst må der adskillige royale påklædere til for at pakke lilleprinsen ind til balkonscenen. Traditionen tro udbringer dronningen et nifoldigt leve, ikke for sig selv, men for Danmark. Prins Nikolaj har ikke været med på balkonen, siden farmor fyldte 60 år, og der var han kun 9 måneder gammel. Det er meget voldsomt at støde derop på en arm og så se ned på så mange mennesker. Det virker ret overvældende på et lille barn, det kan jeg godt forstå. Men det synes han tog det meget pænt. Jeg selv har jo også først oplevet det i noget ældre alder, sådan i større stil i hvert fald, fordi min far blev konge, da jeg var 7. Og indtil der var det sådan kun ganske lidt, jeg havde været fremme på den måde. Jeg kan dårligt huske det selv. Efter den folkelige hyldest står resten af fødselsdagsfesten i privatlivets tegn. Med frokost for familien på Fredensborg. De unge mennesker har jo temmelig meget at lave, så det er ikke altid, at vi alle sammen kan være samlet. Men det er dejligt, når det kan lade sig gøre, i hvert fald på en fødselsdag og på sådan en dag som der. Er stadig danke i museet.